er en video, der viser, hvordan man får perspektiv i Photoshop. Start med at kopiere din baggrund. Gå herefter op i Edit. Vælg Perspective Wrap. Så er det ene hjørne slottet. Den anden ende. Du kan se stregerne her bliver blå. Kan du bare give slip, og så mødes de på samlingspunktet. Herefter ret hjørnerne til, så det passer med perspektivet. Gå herop og vælg Wrap Mode. Du kan nu ændre i billedets perspektiv. Tryk Shift. Du kan se, at stregen her bliver gul. Klik på den og gå op på en af punkterne. Og du kan nu ændre perspektivet. Når du er tilfreds med det, slet. Tryk Enter. Sådan der.